Hej, velkommen til The Ones. Min ven Emil er her ikke lige i dag, men jeg vil gerne vise jer, hvordan jeg rydder op, hvis jeg ikke lige har nået at rydde op til min mor kommer hjem. Den kommer her. Tak fordi I så med på det her lille bitte klip. Jeg håber I vil subscribe os og like vores videoer. Vi har lavet nogle zombiefilm, mig og Emil. Og vores kameramand, det er en, der hedder Jimmy. Og ham kommer jeg også til at se meget mere til. I har ikke set ham endnu, men det kommer I til. Tak fordi I så med. Håber I får det godt. Hej hej.